Hej og velkommen til Akrylkunst. Mit navn er Brian Christensen, og jeg er billedkunstner. Alle mine værker de er håndmalet på lærred, derfor er de alle sammen helt unikke. Under gallerimenuen i toppen af hjemmesiden, der kan du købe et af de værker, jeg allerede har malet, og som er på lager. Eller du kan vælge bestilmenuen for at bestille et helt nyt værk, som passer til din pengepunkt og stil. Hvis du for eksempel har et foto af dit barn eller en af dine kære, du gerne vil have malet, så kan du under portræt på denne side vælge det billede, der ligger på din PC, og herefter vælge størrelse og stil, som du ønsker. Og læg mærke til, at du hele tiden kan se prisen for de valg, du træffer. Under forløbet, der sender jeg dig billeder af det, jeg maler, så du kan godkende resultatet, inden jeg sender værket til dig. Når du har modtaget maleriet, har du 14 dage til at fortryde dit køb. Og efter fortrydelsesperioden skal du først betale. Ja, du hørte rigtigt. Du skal ikke betale, før du har set maleriet hænge på din væg, og du er tilfreds. Det er da en sikkerhed, der er til at forstå. Men prøv nu at kigge dig omkring på hjemmesiden her, og jeg håber, du synes om det, jeg laver. Hej hej!